sådan en strip på, og der blev jeg nok lidt distraheret, og jeg tror, jeg kom til at lade den der strip sidde på for længe. Fordi da jeg hævde den af, så lød der et skrig af den anden verden. For ja, hårene gik med, men det gjorde de øverste 2 millimeter hud også. Så hun havde nu sådan en lang brændelse over, og hold kæft, hvor var hun sur. Ikke mindst, fordi hun nu havde midterskænding på fissen. Og jeg kan love jer for, at hun var sur. Jeg blev drønet ud af den lejlighed. Og jeg vil sige, at når man står der midt på Nørrebrogade kl. 2 om natten, så er det ikke så nemt at finde en taxa. Det bliver ikke nemmere af, at man kun ifører leopardbukser. Og en lædermaske. Det var, hvad jeg havde til jer. Tak skal I have. Ja, okay. Jeg kan meget godt lide din måde at være på. Jeg føler, at jeg ved mere om dig nu, og jeg har faktisk lært dig at kende. Jeg synes ikke, at din åbningsjoke er stærk. Men den smider du meget afslappet, meget casuelt. Det gør du også med nogle af de andre jokes midt i en scene. Og det synes jeg er en meget elegant stil. Jeg synes, det er lidt stærkere, for at den stil virker. Din anden joke er langt bedre med den er også lidt mere klassisk opbygget. Man skal lige have folk. Det er derfor, man er klar. Men generelt, så synes jeg, at dine ting er en lille smule forklaringstunge. Det er ikke noget problem, at man har historie. Det synes jeg er rigtig godt. Det er rigtig positivt. Men hvis man kan smide nogle flere knaldperler undervejs i historien, så er man mere med